Jeg er på vej til Bukarest, men inden jeg lige kommer til Bukarest, der tænker jeg alligevel stoppe foran Tate-hus, som er lige foran mig. Det er lige der. Så vi er i Bukarest, meget tæt på. Det røde lys, security guard pis. Jeg tænkte, jeg vil stoppe her for at give ham. We'll also bring a box of chocolates to my gate. Box of chocolates. Den her box of chocolates. Og selvfølgelig den her box of chocolates. Fordi han elsker jo boxes of chocolates. Og man er Cigarette, meget motiverende. cup of coffee, Så hvorfor ikke? back in the game. Så chokoladen er lige blevet afleveret til sikkerhedsvagten. Nu må vi se. Okay, så jeg har lige skrevet et lille brev til dem. Jeg overgår ikke læse det. Men yes, nu afleverer vi brevet, så er det sådan set det. Man kan ikke hilse på dem. Det giver sig selv, ikke? Så en kort gennemgang af, hvad der skete. Bare så I forstår. Jeg kommer op med mine 3 boxes of chocolate. Og jeg behøver ikke engang sige noget. Porten åbnede bare, så kommer der en vagt ud. Siger han, what's up? Siger jeg til ham, I got this for the Tates. Siger han, alright. Han hedder Darius. Jeg tænkte, fint nok. Jeg afleverer chokoladerne. Så sagde jeg til Darius, hvordan kommer man i kontakt med Tatesene? Fordi jeg har tænkt, fuck, det kunne være sygt, hvis vi kunne hente dem til MIQ. Vores forening for iværksættere. Så sagde han, den nemmeste måde, det er, hvis du giver et brev til mig. Siger jeg til ham, jeg har ikke noget papir. Siger han, det har jeg. Siger jeg, må jeg få det? Siger han, okay. Så kommer han med noget papir til mig, en kuglepen. Top G i sig selv. Giver han mig det der, jeg skriver et lille brev, siger til ham, min WhatsApp-nummer, min Insta. Og så er det. Jeg afleverede brevet, afleverede chokoladen. Naturligvis, så gad jeg ikke at filme hele interaktionen med vagten. Det vil ikke give nogen mening, at jeg skal stå med mit kamera og snakke med en vagt. Altså, jeg er jo ikke en die-hard fan. Jeg skal dø for Tate, jeg skal optage det. Fuck det der. Jeg tænkte, fair nok. Altså sådan, jeg afleverer, jeg snakker med ham. Jeg gad heller ikke filme. Altså sådan ind af porten, filme hvordan det ser ud indenfor. Altså hvad fuck er jeg, TMZ eller hvad? Men det er jeg jo ikke jo. Men det jeg i hvert fald kunne se, var det man normalt ser. Der var en fed bil, jeg i hvert fald så. Det lignede, der var 2 fede biler. Det røde lys rundt om deres hoved der. Og så stod der sådan en kæmpe samurai ud af bronze. Jeg tænkte, what the fuck, den der samurai er i hvert fald 2,5 meter høj. Kæmpe samurai. Så det var mærkeligt. Og så jeg de der Tate-lys med hestene. Men altså, det var bare en vibe, og så daffede jeg bare. Så hvad er lektionen med den her video? Lektionen er, at man skal gribe chancer. Hvis jeg kom på et andet tidspunkt, så kunne det være, at jeg var heldig at møde dem udenfor, mens de stod og røg en cigar eller et eller andet, hvor jeg kunne komme op og sige, hey, hvad så? Hilse på dem. Sige til dem, at de er rigtig gode til det, de gør, bla bla bla, og tilbyde dem noget værdifuldt. Hey, kunne I tænke jer at være speakers hos os? Hey, kunne I tænke jer at sælge noget gennem os? Hey, kunne I tænke jer, at jeg lavede noget gratis konsultation for the real world, eller noget i den stil? Det er sådan her, man netværker med de her mennesker. De her individuelle mennesker, der er på et helt andet niveau, end du selv er. Hvis du skal fange deres opmærksomhed, så er det jo ikke at tage. Det er at give, for at de overhovedet giver dig en chance for at kommunikere med dem langvarigt. Og danne en relation. Så det var lektionen. Tak for at se med. Bukarest-eventyret fortsætter. Husk at følge med for mere.